Den er tam. Jeg anede ikke, du var her endnu. Jeg hedder Anna. Hvor har du sovet henne? Her. Her i hundegården? Det kan du da ikke. Det var så svært at skilles fra Neo. Neo er ikke rigtig præget af mennesker. Jeg skal have dem fra før de får øjnene, hvis eksperimentet skal lykkes. Fra før de kan se. Hvilket eksperiment? Kom så. Skal du have det? Hvor er det henne? Hvor er det henne? Ude, du dum. Jeg ser det.